Hej, velkommen til en ny video på min nye kanal. I dag så går jeg bare på en gade helt fredeligt, uden at der er nogen, der kommer. Det er ret rart. Sådan. Gå på en gade uden at træde i lort, uden at køre ind i en bil, blive ramt af en bil. Blive ramt af et træ, faldende træ, blive ramt af en sten, blive ramt af noget andet hårdt, som jeg ved ikke, metal, plastik, mursten, noget andet jern. Jeg ved ikke, mennesker kan også blive ramt af sådan knive, andre våben. Det er bare, så længe man ikke bliver ramt af det, så er det en tommel op dag. Det er bare tommel op for den her dag. Ja, men som sagt, jeg går bare på den her helt fredelige vej. Med en bygning her i baggrunden. Ja, træet skygget, så jeg kan ikke forstå det. Det er en helt fredelig dag på en helt almindelig vej, hvor vi bare går her. Fuck! Hvad fuck laver du? Du bare overfælder. Hvad fuck laver du? Du kommer bare over til hver menneske, du går forbi, og bare går. Det er dig. Vi har regler i det danske samfund. Ja. Vi har regler i det danske samfund, men man står bare ikke og overfælder hinanden. Du blev pranket. Men man står ikke og overfalder hinanden. Filmer du en video? Man står ikke og overfalder hinanden. Nej. Hvis jeg har ret i, hvad jeg siger, men man ikke står og overfalder hinanden på gaden, så skriv lige en anden i kommentarer, jeg har ret. Og sig lige, at ham her har taget fejl. Ja. Ja, sig lige, hvad du hedder. Ja. Frederik Clement. Link ja. I beskrivelsen. Ja. Ja. Jeg filmer også YouTube-video. Ikke rigtigt? Ja, han har en telefon lige der. Ja. Ja. iPhone, ikke så godt. Nej. Kan du sige farvel til min video? Ja, farvel. Farvel. Ja, farvel. Og husk at subscribe til det, så snakke med. Men ellers, så var det en ok dag. Jeg blev ikke ramt nogen træer, eller biler, eller metal, eller mennesker, eller noget andet, man kan blive ramt af. Det er så til tommel op, for det er undtalt det, der jeg blev overfaldet. Så. Det er lige meget. Tommel op, og like den her video, subscribe min kanal. Vi ses.